Britt. Det er kraftedeme tagligt. Fuck! Pis og lort. Nå. Men i hvert fald så må jeg jo tage det op. Udfordringen op, ja. Og så nominere O og BT, også kendt som Stefan Olesen og Benjamin Thomsen, og så min kære kollega Dennis Henriksen. Og hvis ikke I får gjort det her inden 24 timer, jamen så skylder I en kasse Carlsberg. Fordi det er jo det, vi godt kan lide. Så jeg må hellere få klædt om. Og Britt, se min røv, nu løber jeg.